Frank Hvam og Kasper Christiansen hafa hneykslað Dani undanfarin ár með grínþáttum sínum Klón, en þessa þætti hefur sjónvarpið sýnt á fimmtudagskvöldum í vetur. Félagarnir þykja með eindæmum taktlausir og koma sér gjarnan í aðstæður sem óþægilegt er að verða vitni að. Það er óhætt að segja að þeir leiki sér að eldfimum málefnum, því jafnvel kynhneigð, sjúkdómar og dauðsföll geta orðið kómísk í þeirra meðhöndlun. Þóra ræddi við þá fyrr í dag. Velkommen. Takk. Først vil jeg vite, hvor mye er det av dere i karakterene vi ser på TV? Frank? Frank, vil du svare på det? Det tager udgangspunkt i nogle virkelige ting, men langt hen ad vejen er det fiktion. Altså, vi har oplevet noget af det. Noget af det har vi jo oplevet. Men så plejer vi at få stoppet i tide, nogle gange. Men det er jo netop det, som klovnen Frank har en fantastisk evne til å ikke stoppe. Han er så totalt grenseløs. Jamen, Frank er socialt handicappet. Han kan ikke forstå situationen rundt om ham, hvornår skal han stoppe. Og det er det, der giver ham alle problemerne. Han bliver ved og ved og ved. Det er nyt for mig. Nå, kommer det bag på. Men mange ting er virkelige. Kasper og jeg er gode gamle venner. Vi har arbejdet sammen i mange år. Kaspers kæreste er skuespillerinden Iben Hjejle. Jeg har en kæreste, ikke Mia Lyne, fordi min egen kæreste er ikke skuespiller. Så. Og vi bygger jo også videre på det, som folk i Danmark i hvert fald ved om os i forvejen. Vi har lavet tv i 15, næsten 20 år, så folk har en idé om os, og den bygger vi videre på og fylder ovenpå og overdriver. Ikke? Kasper har været kendt i Danmark, tror jeg, i 15 år, og er kendt for at være en utålelig krukke. Jeg er kåret som Danmarks værste kendis i sidste år. Sidste år? Værste kendis? Mest hæslige menneske i Danmark. Ja, det er mig. Kasper. Hvilke kriterier må vi fylde for at... Jamen, det er bare hele vejen. Alt. Alle. Man vurderer simpelthen... Generelt. Man vurderer 100%. Jeg er så forfærdeligt. Ja. Man kan måske lige sige, at i samme undersøgelse blev jeg kåret til Danmarks morsomste menneske det år. Og det viser, at man slet ikke kan regne med noget. Der er det. Men okay, fortell meg litt om situasjonene som dere havner i. Fordi det virker som i hvert fall Kasper har en stopper. Hvordan kommer dere på disse situasjonene? Jeg mener, er det noe som er heldig, som dere tenker, altså dette kan vi ikke gjøre? Nej. Det er ikke det. Altså, hvis vi kan gøre det på en sjov måde, og det kan man næsten altid, hvis man tænker sig om, så gør vi det. Det handler jo også om, at der er jo nogle emner, hvor vi er på grænsen. Men vi har i de senere sæsoner arbejdet med alt fra AIDS og børnedødelighed og pædofili og kræft og stomi, altså sygdomme, død og triste saker. Virkelig triste. Men så længe det er Frank, der er idioten eller klovnen, og det er ham, der gør det forkerte, så kan man godt grine af det. Vi gør ikke grin med folks ulykke. Vi gør grin med Franks måde at takle ulykken på. Det er en kæmpe forskel. Men jeg har lyst til at vise folk et lite eksempel på hvor håbløs Frank kan være. Ja, det er spændende at se. Mad? Skal vi ikke gå ind til bordet og spise en rigtig god husholdermesterens aftengryde? Smager det godt, skat? Husholdermesterens aftengryde. Det smager så godt. Det tager lidt lang tid, men... Husholdermesterens aftengryde. Ja. Hej Frank. Undskyld, jeg forstyrrer. Hvor er det her kød? Jamen, det er lånt til en husmandsgryde. Det har du simpelthen ikke spist. Jo! Ved du hvad, jeg arbejder som forsker op på Rigshospitalet, og det er noget, jeg bruger til et forsøg. Et forsøg med hvad? Ja, men du har... Altså... Marinade? Nej, ikke marinade. I har siddet og spist en gammel mand ude for Hvidovre. Hvad siger du? Du står med menneskekød i munden. Stop spisningen! I må ikke spise mere, for det er kød ud af munden! Hold op, det er menneskekød!
I har spist menneskekød! Goddag, jeg hedder Peter, og jeg er Franks nabo, og jeg arbejder som forsker på Rigshospitalet, og jeg har haft noget menneskekød i min fryse, som jeg har brugt til et forsøg på hospitalet. Og jeg har sagt til Frank, at han skulle lade være med at røre den øverste skuffe, og der er vi åbenbart gået fejl af hinanden på en eller anden måde. Men altså, I skal ikke være bange for, det er ikke farligt overhovedet, men velbekomme. Og lunter lidt. Er det det? Er det egentlig ikke noget, I skriver på poserne, når det er mennesker? Ja. Dette er Franks hverdag. Ja. Eller hva? Det, Det er sånn her alle dager. nu spidser det jo lidt til her, men det gør det jo tit i Klovn. Men hva er den verste situasjonen som dere har havnet i sammen? Men det er også svært at afsløre. Stomiposen, er det det værste? Ja, altså vi er jo... Er det det værste? Ja, det tror jeg. Ja. Altså studenterafsnittet. Okay, ja. Frank og Kasper møder nogle 17-18-årige piger, som lige er blevet studenter, og går til fest med dem til et poolparty. Og er virkelig pinlige og får skubbet en pige i vandet, som har stomi. Og, For at være lidt solidarisk. For at være sød, har han sagt, at han også har en stomipose. Tidligere på aftenen. Tidligere på aftenen, Ja. Og det har han jo så ikke. Det var meget pinligt. Ja. Det mest pinlige, da vi selv så det, det var at se, hvor gammel man var. Altså, vi danser jo med de her 17-årige piger, og da vi lavede optagelserne, det var da fint. Vi troede på det. Jeg troede på det. Hold Ja. kæft, det var Det kan da lade sig gøre. Og... Jo, vi har fat i den lange ende. Nej, ikke da vi så det. Ikke da vi så det. Vi er jo ældre herrer efterhånden. Vi falder fra hinanden. Ja, jamen, vi er i opløsning. Vi var i den blå lagune i går, ikke? Hav. Ja. Og det var ulækkert, Frank. Ja, det var rigtig grimt. Men der var kommet en VIP-afdeling. Ja. Og vi synes, vi skulle spille smart. Det er meget dyrt, Meget dyrt og meget lækkert. hvor man har sin egen boks. Det skulle vi, men vi er stadigvæk lidt for nære til at købe hver vores boks. Så vi deler boks. og så stor er den altså heller ikke. Samtidig havde vi også begge to købt badebukser fra The Blue Lagoon. Og der stod vi så sådan alt for tæt sammen. I ens badebukser, og det er ikke noget kønssyn, det vil jeg sige. Nej. Så, så er vi så i vandet der, hvor vi jo ser et islandsk par have sex. Dere så det? De parer sig. De parer sig i vandet. Jamen det er fantastisk god underholdning, men det bliver pludselig stoppet, ligesom det allerbedst. Fordi så kommer der en vagt løbende og hiver dem op af vandet. Og vi kunne forstå på ham, at de så vil blive forment adgang til den blå lagune resten af deres liv. Fængselsstraf, taler han om. Ja. Det Hvem så det? Det sagde vagten. Okay. Det viser sig, at, og det kan være, det er nyt for folk på Island, men der er infrarøde kameraer, som holder øje med jer i den blå lagune. Hvis kropstemperaturen stiger, så kan man se, at, for det gør den under parring, Ja, at, jeg læste dyrlæge. Jeg ved lidt om det. at så er det fordi folk parer sig, og så op af vandet og ud i fængsel. Og i fengsel. Ja, ude ved Dette er jo ganske nytt for oss islendinger også, så det er jo fint å få frem. Så siger jeg til ham, hvad så hvis man har influenza? Altså så har man lidt højere kropstemperatur. Så siger han til mig, iskoldt, så skal man slet ikke være i vandet. Men før dere får slippe ut herfra, så må dere fortelle, hvorfor kommer dere til Island? Skriver dere noe om Island, for dere skal jo ut med en ny serie snart. Ja, vi skriver på Klovn 6. sæson. Ja. Og vi kan virkelig godt lide at være på Island. Så vi sidder og skriver i øjeblikket, og skriver på det, der bliver til 6. sæson på Klovn. Den er vi godt i gang med. Kan dere oplyse noe? Nej. Jo, Franks altså vi kan da sige, at... En ting. Franks og Mias hus brænder ned, og Kasper, min figur, bliver maniodepressiv, og vil ikke forlade sit soveværelse. Og det synes dere er morsomt. Hvad for noget? Og det er morsomt. Ikke nu. Nej, vi arbejder på det. Nej, for guds skyld. Åbenbart ikke, jo. Ok, men tusen takk for besøket. Jamen, tak fordi I var kommet. Ja, det var rigtig hyggeligt. Og eftir augnablik ætlum við að ræða við píanósnillingin unga